Se, en dag, hvor vi havde en korsession til et album, vi lavede, der var det således, at jeg skulle lige vise mit nye Blüthner-klaver for Jeanette især. Steffen havde lige set det, det kunne bare komme dagen før. Stod hjemme i stuen, og det var så, det er et meget fascinerende klaver, fordi det er sådan en højkvalitets, ja, det er Leipzig, hvor det er lavet. Det lå længe i Østtyskland, som bekendt, mens der var noget, der hed Østtyskland. Og med en meget, meget høj kvalitet, og den her C-dur, jeg havde gang i den for at vise Jeanette klangen i det, den tog altså den ene G-dur, A-mol og E-mol med sig. Og før vi så os om, så havde vi begge to leveret tekst og musik til en sang, som vi vil spille for jer nu. Og Steffen var med som slags, han ligesom korrigerede det hele, så det blev til en sang og indspillede faktisk, og nu overdriver jeg ikke, 10 minutter efter, at vi havde komponeret den. Men den lyder sådan her, den hedder Faith. Don't lose your heart, don't lose your faith. I'd do anything, I'll even wait. Don't cry a tear, take away your fear. Don't lose your